Hey venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til andet afsnit. Jeg er så glad for, at I tog så godt imod første. Hvis du sidder derude og tænker, hvad snakker hun om, hvad er det for et koncept, hun har gang i, så vil jeg anbefale jer at gå ned og se afsnit nummer 1, som jeg har linket ned i beskrivelsesboksen, for så giver det hele meget mere mening. Jeg har egentlig ikke tænkt mig at sige så meget, jeg tænker bare, at vi skal i gang. I dag er lidt en speciel dag, fordi det er i dag, at første afsnit af den her serie, eller hvad man skal kalde det, kommer op, og jeg er mega nervøs, som i virkelig nervøs. Jeg lagde heldigvis en teaser ud på Instagram i går, hvor folk var søde, så jeg håber på det bedste, men jeg tænkte også, at det var en god sådan anledning til at starte den her self-love journal, som jeg har købt inde på Saxos hjemmeside, tror jeg, som simpelthen er sådan en, ikke en dagbog, men sådan lidt en... Jo, lidt måske, hvor man har fokus på at lære at elske sig selv, og sådan til at skrive nogle ting ned og sige dem foran spejlet, og sådan, så jeg er sådan lidt spændt på, hvordan det bliver. Nu prøver vi det. Håber, det har en effekt. Det er sådan en 90 day. Improve your mindset in 90 days. Så lad os håbe, det passer. For hver dag, der går, bliver jeg mere og mere succesfuld. For hver dag, der går, bliver jeg mere og mere succesfuld. For hver dag, der går, bliver jeg mere og mere succesfuld. For hver dag, der går, bliver jeg mere og mere succesfuld. En af de ting, jeg har implementeret i min hverdag for at gøre alt det her selvkærlighedshalløj mere til en vane end sådan til en pligt eller sådan, det er, at jeg har investeret i den her self-love journal, som basically er en form for dagbog, hvor man skriver ned hver dag, eller sådan, jeg har ikke skrevet ned hver dag, det står der også i bogen, at sådan, hvis man føler, at det bliver for meget en pligt, eller sådan, at det bliver sådan lidt for påtaget, så kan det være en god idé kun at gøre det hver anden. Men jeg har altså skrevet ned et par gange om ugen, i hvert fald i den her bog her, og på den måde så får jeg implementeret det i min hverdag. Og sådan nogle små steps gør, at det bliver nemmere og nemmere at ændre ens tanker, sådan når man bliver bevidst om, hvordan man tænker. Og gentagelser er bare sådan nye vaners bedste venner, selvom man føler sig fuldstændig åndssvag i starten, præcis som man gør, når man laver spejløvelsen. Så tror jeg bare, det er rigtig vigtigt. Og det, jeg også godt kan lide ved den her self-love journal, det er, at den ikke kun beskæftiger sig med kroppen og hvordan den ser ud, men også med mindset. Og jeg tror, at det er rigtig vigtigt at huske sig selv på, at det handler ikke kun om kroppen, det handler også om, hvordan du har det sådan med hele dit væsen. Det er vigtigt sådan at have et ordentligt fundament og tro på, at sådan, man er god nok som personagtig. Og det kræver altså bare, at man lægger et stykke arbejde i det. Det er aften, og videoen er officielt postet. Jeg håber, I kan høre mig for Max, der ligesom skal sidde og lege med sin bamse. Jeg sidder og laver min mavenus øvelse, som vi jo fandt ud af i første afsnit. Ja, virkelig vigtigt. Det er mit svageste punkt på hele min krop, den jeg har det sværest med, så derfor så nusser jeg den dagligt for at få et bedre forhold til den. Og jeg sidder samtidig lige og læser nogle af jeres kommentarer hjemme på første afsnit, og jeres beskeder, og jeg har fået så mange virkelig søde beskeder. Jeg er sådan helt plads bagover, at der er så mange, der gider at skrive til mig og bruge sin tid på sådan at kontakte mig. Jeg kan slet ikke lige helt fatte det, men tak. I første afsnit, der havde jeg rigtig meget fokus på den her spejløvelse, som altså går ud på, at man skal stille sig foran sit spejl, kigge sig selv i øjnene og sige til sig selv, at man elsker en. Altså man skal sige sit navn højt, sådan, jeg elsker dig, Katrine. Og det har jeg haft rigtig svært ved. Jeg er virkelig begyndt at øve mig i at smile til mit eget spejlbillede, når jeg står og laver den her spejløvelse her. Fordi jeg tænker, det må gøre et eller andet positivt for ens mindset. Og lige så snart der begynder sådan at poppe negative tanker om min krop op i hovedet for mig, når jeg står og kigger mig selv i spejlet, for det gør der hver eneste gang, så skubber jeg dem væk og prøver at tænke noget positivt i stedet for. Fordi der må ikke være negative tanker, når jeg kigger mig selv i spejlet. Og hvis der kommer negative tanker, så skubber vi dem væk. Det er blevet bedre, det er blevet nemmere. Dog så har jeg tilføjet et lille twist i sådan den her uge her. Jeg har nemlig ikke sådan rigtig kunne sige ting højt,
når jeg har kigget mig i spejlet. Både fordi sådan, det virker lidt dumt i starten, og fordi sådan, jeg synes, det er enormt grænseoverskridende at skulle stå og kigge på min krop og sige til mig selv, at jeg elsker mig, når det sådan, egentlig ikke er sådan, jeg har det. Derfor så har jeg også sådan, jeg har skiftet sådan lidt imellem at stå i undertøj og kigge mig selv i spejlet, og stå i tøj faktisk og kigge mig selv i spejlet. Når jeg står med tøj på, så er det væsentligt nemmere for mig at sige til mig selv, at jeg elsker mig. Jeg tror, det har noget at gøre med, at mig og min krop ikke er sådan skide gode venner, og derfor så bliver det nemmere. Dog tror jeg også, at det er vigtigt, at man fortsætter med at sige til sig selv, at man elsker sig uden tøj på, fordi pointen jo ligesom er at blive bedre venner med sin krop og den måde, man ser ud på. Men hvis man har svært ved det, så kan jeg i hvert fald varmt anbefale at skifte lidt imellem de to ting, fordi jeg har bare erfaret, at det er så meget nemmere, når jeg står og sådan er iklædt tøj. En ting, jeg har taget med fra sidste uge også, er det her med sådan at nusse min mave. Det kan være en rigtig god idé at nusse det punkt, man har sværest ved sådan at have med at gøre, og det har helt klart været min mave for mig. I første uge var jeg rigtig god til faktisk at nusse den hver dag, men i den her uge har jeg ikke været lige så god til det, og jeg kan mærke sådan allerede bare på det korte stykke tid, at det er blevet meget sværere for mig at røre ved min mave. Hvilket også bare vidner om, hvor vigtigt det er at huske at blive ved. For jeg tror også, det er, sådan, det er vigtigt, at have i mente, at alt det her selvkærlighedshalløj handler om at ændre sine tanker. Det handler om at lære at tænke på en ny måde, og det kan man ikke bare gøre fra den ene dag til den anden. Det kræver, at man konstant bliver ved med at arbejde på det, og det er virkelig noget, jeg sådan har lært på den hårde måde. Det er måske også lidt voldsomt at sige, når det sådan kun er uge 2, jeg sådan rigtig er i gang med det, men jeg tror bare, at det er vigtigt at gøre op med sig selv, at sådan, selvom det bliver det bliver en kamp. En kamp, der er det værd, men det bliver en kamp, og man sådan bliver nødt til at sætte noget tid af til det, og man bliver nødt til at blive ved, også selvom man tænker, nu har jeg sagt til spejlet, at jeg elsker mig, eller nu har jeg nu til min mave, så må det være det. Det kan være super svært at ændre den måde, man tænker på, og det kræver virkelig øvelse, og jeg har det i hvert fald personligt selv sådan, at jeg ikke selv er bevidst omkring sådan de tanker, der sådan ryger ind i hovedet på mig. Nu har jeg gået i så mange år og tænkt sådan negative tanker om mig selv og negative tanker om min krop og så videre, og det, sådan, til sidst så bliver det bare så indgroet i en, at man ikke lægger mærke til, når de sådan er der. Og en af de tiltag, jeg har gjort for sådan at komme det en smule til livs, er, at jeg faldt faktisk på Pinterest over en, der havde lavet sådan nogle post-it notes, som hun havde skrevet nogle ting, og så havde hun hængt dem op omkring hendes lejlighed, fordi på den måde så blev hun hele tiden mindet om at tænke anderledes. Skal hvad laver du? Jeg er lige i gang med at skrive nogle små sådan positive notes med sådan nogle post-it sedler her. Og hænge rundt omkring i lejligheden, sådan, så man hele tiden bliver mindet om, hvor god og smuk og dejlig man er. Så har jeg sat det her på badeværelseskabet, jeg har sat det ude på køleskabet, fordi det åbner jeg ret meget. Så har jeg tænkt mig at sætte det på spejlet inde i soveværelset også, for der kigger jeg nu på mig selv ret meget, kan man sige. Man lige minder sig selv om det, ikke? Så skal vi lige lave et til nu, vi er i gang. Jeg er stolt. Dig. Jeg passer lidt på med ikke at implementere sådan alt for mange nye tiltag i min hverdag ad gangen, fordi det også skal være noget, jeg kan holde til sådan på længere sigt. Det skal være noget, jeg sådan ved, at jeg har tid og tålmodighed til at blive ved med. Det skal ikke virke alt for overvældende. Og derfor så implementerer jeg få ting ad gangen i hele den her selvkærlighedsrejse. Og den sidste ting, jeg har valgt at have fokus på i den her uge, er Instagram faktisk. Ærgerligt, fordi hende her, hun er faktisk sygt motiverende, men jeg tror, det skal dårligt, når jeg kigger.
Jeg sidder lige i 80'er-tøj, jeg har lige filmet en video. Sagde jeg ikke det. Men jeg sidder lige og rydder lidt op i min Instagram-profil, fordi jeg har erfaret, at der er nogen, og det betyder absolut ikke, at der er noget galt med de profiler, men der er bare nogen profiler på Instagram, som får mig til at få det mega dårligt med mig selv. Der er også nogen, der får mig til at blive super motiveret og sådan, men der er bare sådan nogle profiler, hvis jeg klikker ind på dem, eller hvis jeg tager dem i mit feed, så får jeg det bare automatisk dårligt med mig selv. Så nu sidder jeg lige og unfollower dem. Ikke fordi der er noget galt med dem, men fordi de sådan fremprovokerer de følelser i mig. Og det skulle ikke være rigtigt. Så nu prøver jeg lige at se, om ikke det kan gøre et eller andet, at jeg ikke sådan bliver mødt med, du er ikke god nok, lige så snart jeg åbner min Insta-app. Som jeg siger i klippet, så er der jo ikke noget galt med dem, man nu vælger at unfollow eller med Instagram sådan, som app i sig selv. Det handler mere om, hvad det sådan trigger af følelser i ens egen krop. Og jeg kan bare mærke ofte, når jeg logger på Instagram, bliver jeg ramt i hovedet af sådan en følelse af ikke at være god nok eller ikke leve op til de standarder, som man nemt kan komme til at føle, at sådan verden har til en, hvis det giver mening. Og som sagt, så har det jo ikke noget med appen at gøre. Man skal også huske sig selv på, at det er et øjebliksbillede, og dem, der ligger de der mega goals billeder op på Instagram, ikke nødvendigvis ser ud, som de gør på de billeder. Og der er jo ikke noget galt med de personer, der ser ud på en given måde, men jeg tror bare, at man skal gøre op med sig selv, om det er det værd for en. Altså sådan, gider man at blive ramt af sådan en negativ følelse, hver gang man åbner en app, som jeg tror ret mange af os åbner en del igennem en almindelig hverdag. Og det var faktisk sådan mere udfordrende, end jeg umiddelbart havde troet, det ville være at skulle unfollow de her profiler, fordi sådan, jeg tror lidt, jeg har i hvert fald brugt dem som, jeg vil ikke sige en form for straf, men sådan en målestok i forhold til, hvor jeg gerne vil hen, og jeg følte sådan lidt, at jeg gav afkald på mit sådan mål ved at unfollow dem. De kan jo være skide søde og mega gode mennesker, de personer, som man selv føler sig en smule triggered af, men hvis det fremkalder nogle negative følelser i dig og et dårligere selvbillede, så er de nok ikke helt det værd. Det fik mig også til sådan at tænke på, hvor glad jeg egentlig er for, at jeg sådan ikke er vokset op med Instagram på samme måde, som mange yngre mennesker er i dag. Altså, det blev først rigtig en ting, da jeg gik i gymnasiet, og selvom det er en sårbar alder, så har jeg ikke været eksponeret for Instagram i min barndom eller for sociale medier generelt. Selvfølgelig så har der været andre måder, hvor man så er blevet eksponeret for en eller anden form for ideel krop i reklamer osv. Men hvor er jeg glad for, at jeg sådan ikke er vokset op med et medie, der mere eller mindre sådan går ud på at vise den bedste side af sit liv, og måske også nogle gange en form for glansbillede version af det. Jeg kan da huske, at da overspisning sådan begyndte at vinde indtog i min hverdag, der var Instagram en kæmpe, hvad skal man sige, klods om benet for mig, fordi jeg sådan lidt havde opbygget den her identitet på Instagram om at være fitnesspigen, og jeg så ud på den her bestemte måde, og jeg træner så meget og spiser sådan og sådan og sådan. Og jeg kan faktisk huske, at da jeg så begyndte at se på, jeg gik fra at se sådan her ud til at se sådan her ud på halvanden måned, og selvom jeg sådan stadig var i ganske fin form, så føltes det som et kæmpe nederlag, fordi jeg vidste, at folk på Instagram ville kunne se det, og det endte faktisk med, at jeg ikke brugte mediet, som jeg ellers havde brugt sådan ret jævnligt. På det tidspunkt, der havde jeg en blog, jeg også slettede, og jeg postede på Instagram flere gange dagligt, og sådan, jeg endte faktisk med ikke at poste noget i en måned, og jeg slettede min blog totalt, og jeg skiftede faktisk effing fitnesscenter, fordi jeg var så ked af, hvordan jeg så ud. Og der tror jeg helt sikkert, at Instagram har spillet en kæmpe rolle, fordi jeg havde givet mig selv den her identitet som fitnesspige, og hvad er man så, hvis man ikke er det? Og i mange år har jeg brugt rigtig meget tid på at arbejde hen mod den krop igen, men jeg tror bare, jeg er nået til et punkt nu, hvor jeg et eller andet sted har indset, at det ikke sådan, at det er værd. Altså, jeg bliver nødt til at give håbet om at komme til at se sådan noget op, hvis jeg virkelig skal have det bedre med mig selv, for ellers så kommer jeg til at gå og føle mig ikke god nok sådan resten af mit liv-agtigt. Ja. Jeg ved ikke, om den her video gav super meget mening. Jeg føler lidt, at den her uge bare har været en form for dagbog af, hvad jeg har gjort. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg vil køre det her format. Fordi jeg vil også, altså, selvfølgelig handler det om, at jeg skal finde en eller anden vej for mig selv, men jeg vil også samtidig rigtig gerne inspirere jer til sådan måske at
at tage kampen op med mig, fordi der er desværre rigtig mange, kunne jeg fornemme på min sidste video, der kan ikke genkende til alt det, jeg siger. Og det er jeg på en måde glad for det betyder, at I kan bruge min video, men jeg er også rigtig ked af, at folk skal gå og bakse med de problemer. Så jeg skal lige sådan finde ud af, hvordan formatet skal være. Hvis I har nogle inputs eller gode idéer, må I meget gerne skrive dem ned i kommentarfeltet. Det er en ret personlig rejse at dele, så jeg er sådan lidt usikker på, hvordan jeg skal gøre det, og om I får noget ud af den her måde, jeg har valgt at gøre det på. Lad mig endelig vide det enten på Instagram, den kommer til at stå lige her, eller ned i kommentarfeltet. I må meget gerne like og subscribe, hvis I godt kunne tænke at se mere i den her dur her, og ellers så håber jeg bare, vi ses i min næste video. Hej hej.